Det er jo altid interessant at skulle finde raketter. Og jeg prøver at gå igennem først, sådan, hvad man kan tænke om raketter, hvordan man kan finde dem, og hvad man kan prøve at gøre. Og så har jeg bud på to sektorer, hvor jeg tænker, at vi kan se ind i noget, der kunne være raketter, og lede efter raketter. Og så har jeg nogle specifikke aktier, og til sidst har jeg en sådan en kort pitch på min fond, New Deal Invest. Men først lige en brugsvejledning til det, jeg kommer til at fortælle nu. Og det er, at jeg er langsigtet investor generelt. Så jeg kigger rigtig meget efter virksomheder, som jeg tror vil klare sig godt på den lange bane. Og det er der, jeg sådan generelt finder min edge. Så der er mange, der bliver lidt utilfredse, hvis det er sådan, at jeg har en aktie, som jeg er meget forelsket i, og så gør den ikke noget i et halvt år, som rigtig mange af mine aktier ikke har gjort i det her halvår. Det kommer jeg lidt ind på, fordi at det er noget af det, jeg tror kan gøre, at nogle af de sektorer i hvert fald kan være interessante at kigge på efterhånden. Men det er langsigtet investering, og jeg prøver at kigge på den fuldt optrukne linje her på i vinduet, altså på virksomheden, hvordan virksomheden performer. Og den stiplede linje, det er aktiekursen. Og det man kan se, det er, at samtidig så er aktiekursen højere end hvad skal man sige, virksomhedens virkelige værdi, hvis man på en eller anden måde kunne kende den. Og samtidig så er kursen lavere, og det vil svinge op og ned. Og det, der jo altid gælder til hver en tid, det er, at det er rigtig svært at finde ud af, hvad virksomheden. Så det vil altid være min strategi at prøve at finde nogle virksomheder, som vil performe godt på den lange sigt. Og i New Deal Invest har vi sådan en det vi kalder en hurdle rate på 30%, det vil sige, at vi vil rigtig gerne kunne tænke ind, at vi vil kunne træne 30% per år på lang sigt på virksomhederne. Og det vil sjældnere dreje sig om virksomhederne er undervurderet eller overvurderet, så det vil sjældent være sådan et kortsigtet perspektiv. Men meget ofte at være det her langsigtede perspektiv, at vi mener, at væksten er undervurderet og sådan nogle ting. Men når vi kommer ind i de her rakettanker og sådan nogle ting, jamen så er det den korte bane, og jeg skal gøre mit bedste for at prøve at skyde på noget, som jeg tænker kunne være interessant på den korte bane også. Facebook IPO'et i 2012, og da man havde IPO'et, der var man en browservirksomhed, som egentlig ikke rigtig havde en PC-løsning, så det gik faktisk ikke en mobil løsning, så det gik ikke særlig godt. Og så i Q2 2013, der kommer der lige pludselig et regnskab, hvor det bare bliver tydeligt, at man har rent faktisk fundet en mobil løsning. Og så gapper aktien op på det regnskab, og så tredobles den over de næste halvandet år. Og hvis man så ser på, hvad var det så, der gjorde, at den blev en raket her? Jamen det var jo noget med, at den var undervurderet af markedet, altså kursen var på en eller anden måde forkert. Måske var den det, eller måske var den det i virkeligheden ikke, fordi det er jo svært at vide, om de rent faktisk kunne løse det der mobilproblem, som de havde. Det kunne også være, at det ikke var løst. Men vi sidder altid bagefter og tænker, at jeg fik ret. Jeg gennemskuede, at de ville løse det. I virkeligheden, altså, så vidste man det egentlig ikke rigtigt. Og det er det, jeg skriver til sidst her, at resultatet siger ikke altid så meget om vedmålets kvalitet. Det kan godt være, at det var ret usandsynligt, at de kunne have løst det mobilproblem, de havde, men helt mirakuløst fandt de en eller anden løsning, så vinderne blev dem, der havde været imod odds i virkeligheden. Så kan man sige, da det bliver tydeligt, at man har fundet en mobil løsning, jamen, så kan man måske argumentere for, at kursen kan have været forkert. Og det er noget af det, man kan kigge efter, hvis man vil kigge efter raketter, se efter noget, der virkelig kan bevæge sig, så er det, at kursen på en eller anden måde er forkert, og det kan være, at aktien den er overset, at den ikke er dækket af nogen analytikere, der ikke rigtig er nogen fonde derinde, fordi den er for lille osv. Mange af jer, der kender mig, ved, at jeg godt kan lide Gravity, den her sydkoreanske computerspilsaktie. Og den kunne godt være overset, fordi det er en sydkoreansk aktie, der er listet på børsen i USA, og der er noget omkring skatteforholdene, som ikke er særlig gode for sydkoreanere, der investerer i USA.
Og omvendt så tænker amerikanere, at sådan en sydkoreansk aktie, det vil man lige godt ikke have. Og hver gang, at der er ballade i Kina, så sælger man alt, hvad man ikke ved, hvor hører til geografisk. Så på den måde, så kunne man godt argumentere for, at Gravity kunne være sådan en aktie, som er lidt overset af markedet. Så kan det være, at virksomheder er misforstået af markedet. Altså at markedet fokuserer på et eller andet, som ikke er rigtigt. Og jeg har sådan et koncept, jeg kalder the error theory. Det vil sige, at hvis jeg vil påstå, at jeg kan prissætte en aktie anderledes end markedet, så vil jeg rigtig gerne også vide, hvad det er, markedet ligger til grund for den prissætning, markedet vælger. Og så vil jeg rigtig gerne kunne argumentere over for mig selv, at det er en forkert tolkning, og det er det, jeg kalder the error theory. Så det er rart i hvert fald at vide. Hvis man ikke lige helt ved, hvorfor markedet priser en eller anden aktie på en måde og tænker, at det er forkert, så kan det godt være et eller andet, man faktisk ikke er klar over. Og så den anden ting, udover at kursen kan være forkert, som kan give en raket, det er, at noget går meget bedre end forventet. Og det tror jeg faktisk er meget mere hyppigt, end vi lige tænker, at det er i det her. Men det her med, at noget går meget bedre end forventet, det kan man jo ikke rigtig spille på. Det er jo sådan set bare held. Jeg har sådan en ting, jeg godt kan lide at sige, og det er, at kunne man tilbage i et eller andet tidspunkt, før Amazon Web Services blev skabt, kunne man så have forudset, at Amazon ville lave en cloud-platform, som blev meget succesfuld, og svaret er nok nej til det, ikke? Men hvis man blev spurgt, om man kunne pege på et par virksomheder, som godt kunne være rigtig innovative og finde på et eller andet inden for internettet og digitalt, jamen så havde man måske godt kunne pege på Amazon, fordi de havde det der innovative mindset og sådan nogle ting. Så hvis man bare skal være bredt i markedet, så kan jeg godt lide at have virksomheder, som er innovative og sådan nogle ting, fordi det har bare en tendens til, at det går bare bedre end forventet i de virksomheder. Men så ser på at skulle prøve at give nogle bud på, hvad priser markedet forkert lige nu. Så vil jeg give en case for, at markedet priser immateriel værdi forkert lige nu, altså immaterial property IP. Og det vil være innovation, digital vækst og så metaverse. Mads Ole, han spørger det her value og vækst og sådan noget. Kan du sådan skære det helt ud i pap, hvad forskellen er på de to typer af selskaber? Ja, det er et mega godt spørgsmål. Jeg tror, at en måde sådan at se på det på, det er, hvor ens fokus er. Hvis man er value investor, så vil man rigtig gerne regne sådan den rigtige værdi af virksomheden ud. Og hvis virksomheden så virker billig i forhold til det, og man kan se en sikkerhedsmargin, så vil man købe den. Og vente på, at den bliver værdisat korrekt. Så sådan i min optik, så er en value investor en, der fokuserer rigtig meget på det regnskab, vi har nu i år, og så den måde, virksomheden har performet de sidste par år. Og han vil også kigge på fremtiden, men det vil ikke være det vigtigste for ham. Det vigtigste, det vil være at regne den her matematisk rigtige værdi. Jeg tror, en vækstinvestor tænker ikke nødvendigvis så meget på lige, hvad multiplerne er i dag, og hvad virksomheden koster i dag, men han vil tænke rigtig meget på, hvor høj væksten i toplinjen vil blive over de næste 3, 5, 10 år. Og så vil han tænke rigtig meget på, hvad EBITDA-marginen vil være, når virksomheden er matur, altså når den holder op med at vokse så meget. Og det betyder... Ja, kan du nævne nogle navne på, hvilke selskaber, der typisk bliver anset for vækst- og value-aktier eller selskaber? En value-virksomhed vil typisk være en virksomhed, som tjener mange penge i dag, og man synes, det er billigt. Og en vækstvirksomhed vil være en virksomhed, hvor indtjening måske ligger mere fremme i fremtiden. Så jeg plejer sådan at give det eksempel, at hvis man nu har to gummistøvlefabrikker, A og B, og gummistøvlefabrik A, de fokuserer på at optimere driften, producere gummistøvlerne billigt, og købe rigtig gummi ind og sådan nogle ting, og tjene mange penge lige nu og her, så vil det være en, som en value investor typisk godt vil kunne lide, alt andet lige. Gummistøvlefabrik B
den får den her idé, at man vil lave fremtidens gummistøvle. Så man går ned på det lokale universitet, og så ansætter man nogle gummiforskere og nogle forskere i vand og nanoteknologi og sådan nogle ting. Så går man ellers i gang med at lave fremtidens gummistøvle, som man kan ånde i, og jeg ved ikke hvad, som er tæt helt ned til 10 meters dybde. Og den virksomhed B, den vil ikke tjene ret mange penge nu. Så derfor vil den ikke være noget for en value investor, fordi man bruger alt overskud til forskning. Men en vækstinvestor vil sætte sig til at regne på, okay, hvis man får at lave verdens bedste gummistøvle om 5 år, sådan noget, hvad er det værd, og hvad kan markedet være, og hvor højt, hvad koster den at producere, og sådan noget, hvad kan marginalerne så være der? Så jeg tror, det er sådan, så et godt eksempel på en vækstaktie, som kan forvirre mange, det er Kahoot. Det analytikerne regner med, at Kahoot har som EBIT-marginal, når den er matur, det er 40% EBIT-marginal. Så det vil sige, at hvis man har en price sales på 10 til den tid, så vil man have en PE på lidt over et par 20. Så vil den faktisk være ret billig og ret value-agtig, selvom at price sales er høj. Og det er det, der kan snyde med software-aktier, fordi at når de holder op med at vækste og investere, og ligesom bare har noget software, der kører, jamen så har de rigtig høje marginaler. Vi ser sådan en virksomhed som Evolution Gaming, der er inden for live casino, som er super skalerbart og digitalt distribueret. De har, er det marginaler helt op på omkring 70% eller sådan noget, en EBITDA-marginal. Jeg kan ikke lige huske tallet helt præcist. Men det er sådan helt vildt, og så begynder price sales værdien og nærme sig PE værdien rigtig meget, når man måler det. Så det kan bare snyde meget, når man sådan værdisætter virksomhederne. Jeg synes, det var en rigtig god forklaring, Mads. Og må jeg tage den der idé med at lave fremtidens gummistøvle? Der ligger der nogle muligheder der, tror jeg. Jamen, jeg tænkte nok, du nappede den. Det er lige dig. Nå, men så var jeg, ja, lige præcis, det kommer til at koste, i hvert fald 0. Så var der det her med, som jeg sådan lidt skød ind, da jeg sagde det her, nu skal vi vel have reversal to the mean, siger value-fyrene, og så siger jeg sådan, ja, hvis ikke der er noget, der er anderledes nu, så skal vi have reversal to the mean. Og så er det bare sådan, hvad er det så, der er anderledes den her gang, hvis jeg nu skal pege på noget, der er anderledes? Jamen, det er IP. Og det chart herover til højre, det viser S&P 500 indekset. Det grå hernede, det er materielle værdier, det er lastbiler, bygninger, skrivebord, computer og sådan nogle ting. Og man kan se, går man tilbage til 90'erne, så var det grå en stor del af market cap i S&P 500. Så den fremtidige indtjeningsevne dengang i S&P 500, det var materielle værdier. Så er den røde her vokset sig rigtig, rigtig stor, og det er ikke anerkendte immaterielle værdier. Og den brune, det er anerkendte immaterielle værdier. Anerkendt, det er det for eksempel, hvis det er et registreret varemærke, eller hvis det er en virksomhed, der er blevet købt op, så bliver det til goodwill. Men det, der er i dag, det er, at 85% af market cap i S&P 500, det er immaterielle værdier. Det betyder, at markedet vurderer, at 85% af den fremtidige indtjeningsevne, den kommer fra immaterielle værdier. Og så man spørger, hvad er immaterielle værdier så? Jamen, det er det sædvanlige. Det er medicin, man har forsket sig frem til, og det er computerprogrammer, man har designet og sådan nogle ting. Og så er der det nye ting, som er skalerbare på grund af internettet, og det er ledelse, og det er human capital, og det er innovation, og det er netværkseffekter, og det er data og sådan nogle ting, som lige pludselig er blevet en stor del af fremtidige virksomheder, og det gør, at forandringen går lynhurtigt. Hvis der sidder en eller anden fyr, der får en rigtig god idé hos Facebook, så kan man i løbet af en uge have den ude hos 3 milliarder forbrugere. Så det er sindssygt skalerbart nu at have dygtige medarbejdere, have en god ledelse, virkelig have en innovativ virksomhed. Så det er anderledes, det er forandringshastigheden. Så hvis man er den gamle gummistøvlefabrik, så kan man altså godt risikere at blive kørt over i den her nye verden, hvor det går super hurtigt. Så hvis vi sådan samler alt det op med hele den her historie om 2021 er igennem, og så det, der er lige aktuelt lige nu, så har vi bare den perfekte storm i meal kit virksomhederne. Og food delivery, fordi de har en masse ansatte og ufaglærte ansatte, og det har været super svært for dem
og på grund af mangel på arbejdskraft og på grund af inflation på indkøbssiden for meal kit virksomhederne. Så den branche er et rigtig godt bud på en branche, der er undervurderet nu på grund af en tsunami af dårlige nyheder og dårlig presse og flows væk fra dem. Og så er der de digitale platforme, som jeg viste på grafen deromme, at de har altid været billige, og så den rygvind, de fik i 2020, skulle der stå, den er priset ud igen nu, efter min mening. Så det var branchen. Jeg kommer med nogle bud på aktier lidt senere. Nu vil jeg lige snakke Web 3.0. Så den næste sektor, som jeg tænker er super interessant at kigge på nu, det er Web 3.0. Og jeg har lavet et webinar inde på New Deal Invest omkring Web 3.0. Vi har sådan en webinar-serie om forskellige ting, som vi støder på under vores vej. Og jeg lavede det her om Web 3.0 for nylig. Og det at lave det åbnede ligesom øjnene for mig også. Jeg interviewede en forbindelse i aktieuniverset, hvor vi også kom til at tale krypto og de her ting. Men lad os lige prøve at få ord på Web 3.0. Det her det bliver den korte intro. Hvis vi vil have den lange indflyvning, så gå ind og find det der webinar. Men hvis vi kigger på de ord, der bliver brugt om internettet i dag, så har vi det her ord, der hedder cyberspace. Og cyberspace, det er det nuværende internet. Det som det kan, og det vi bruger det til. Og de virksomheder, der er vokset op i cyberspace, det er platformsvirksomhederne, det er Apple, det er Android, det er Microsoft. De har de her platforme, ligesom Windows er en platform, og iPhone er en platform, og iOS-styresystemet er en platform. Det gør det bare nemt at bruge det digitale rum på de her platforme. Og så har vi aggregatorerne. Jeg har lavet et webinar om aggregatorer, men det er Google, Facebook og Amazon. Sådan en simpel forklaring på aggregatorer, det er, at de er for mit brug af internettet, hvad telefonen, bogen, var for mit brug af telefonen tilbage for 25 år siden, da Erik var ung. Eller yngre. Det er aggregatorer. De hjælper os med at finde vej på internettet, og de er vokset op der. Og noget af det, der er specielt ved aggregatorerne, det er, at de er reklamefinansieret. I hvert fald Google og Facebook, Amazon sådan lidt i stigende grad. Men deres funktion er ikke nødvendigvis sikker på, vil fortsætte med at være relevant i Web 3.0 på samme måde. Så har vi et nyt ord, der er kommet, altså noget, som kommer efter cyberspace, og det er metaverse. Det er der blevet snakket rigtig meget om, fordi Mark Zuckerberg i Q2-regnskabet for Facebook, der begyndte han at snakke metaverse, og nu har de lige skiftet navn til Meta Platforms og skiftet deres ticker til hvad er det, det er? Det er ligegyldigt. Det sjove i det er egentlig, at den ticker, der hed Meta, den er taget. Det er en ETF, som har den ticker, så den kunne Facebook ikke få. Jeg tror, at dem, der har den ticker, de har bare siddet og gnidet sig i hænderne, da Facebook skiftede navn til Meta. Det er næsten for godt til at være sandt. Men metaverset, det er sådan in real time, sociale, interaktive, digitale oplevelser. Det er altså det her med, at vi er sammen, eller har en fornemmelse af at være sammen, ligesom Erik og jeg har nu, at vi har en fornemmelse af, at vi er forbundne, og vi har en fælles oplevelse in real time. Når vi tekster, så er det ikke in real time, fordi jeg ved ikke, hvornår, hvis jeg så har tekstet med Erik, så vil jeg ikke vide, hvornår Erik han ser min besked, så jeg vil ikke have den der fornemmelse af, at vi var sammen om det in real time, men det kan internettet efterhånden, på grund af teknologien, at det er blevet muligt at sende så store datamængder og komprimere datamængderne, sådan at vi kan sende videoer og sådan nogle ting. Og det er sådan den simpleste metaverse oplevelse. Så er der masser af snak om, at det bliver virtual reality og alt sådan noget. Noget af det bliver også det. Men jeg ser metaverse aktier som værende Zoom og Peloton, den her interaktive fitness, hvor man tager fitness hjem i stuen, man har fornemmelsen af, at man er sammen med andre. Snapchat, Facebook og C-Limited. Og så er der det her Web 3.0 noget,
som også er noget, der er derude. Og hvis vi lige prøver at kigge på de der forskellige iterationer, der har været af internettet, så var web 1.0, det var det her internet, hvor man kunne læse. Det var nyhedsmedier, virksomheder, offentlige myndigheder, der sådan, begyndte at lave hjemmesider, og så kunne man gå derind og læse. Så fik vi efterhånden web 2.0, og det var et internet, hvor man både kunne læse og skrive. Og med skrive, der skal I også forstå poste. Altså så web 2.0 virksomheder, det er Facebook, hvor vi begynder også at poste. Det er Substack, det er YouTube og TikTok, så det er også videoer. Men det er alt det her brugergenereret indhold. Og det har virkelig fået informationsmængden på internet til at eksplodere fuldstændig vildt. Og det er derfor, at aggregatorerne er i tiltagende grad blevet nødvendige. Det er simpelthen nødvendigt med en telefonbog, hvor man kan slå op det, man leder efter. Web 2.0 er i den grad bygget til reklamer. Og det, der er med reklamer, det er, at de fanger ikke så meget af creatorens værdi. Aggregatoren, den gatekeeper, som der, hvor vi går på nettet, og den, der styrer trafikken og præsenterer reklamen, skaber rigtig meget af værdien i værdikæden, når der reklameres på det internet, vi har i dag. Så er der web 3.0, som er et, du kan læse, du kan også poste, og så kan det execute. Altså, og jeg kan ikke finde et dansk ord, der dækker det rigtig godt, men internettet kan begynde at gøre ting, løse problemer, arbejde selvstændigt. Og det bliver det nye, og så noget med ejerskab, det kommer ind på nu.